DR Symfoniorkester har bestilt en harpekoncert af komponisten Martin Stauning, og den skal uopføres den 4. februar 2021. Og den bliver selvfølgelig opført i DR's koncertsal, og det er Zachary Hatcher, der er solisten. Martin, jeg vil gerne spørge dig til din proces. Du sidder og skriver lige nu. Hvad er det for nogle idéer, du arbejder med? Hej. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg synes, jeg arbejder med ret mange idéer lige for tiden. Og prøver stadigvæk at luge ud i dem. Men altså, jeg har det gerne med at have sådan en eller anden et grundbillede, som jeg altid siger, jeg vil holde for mig selv, men så ender jeg altid med at fortælle om det alligevel, ikke? Og jeg tænkte sådan, når det nu er en harpekoncert, som jo i virkeligheden er sådan lidt underligt format, ikke? Der er ikke så mange, der laver harpekoncerter for tiden. Så jeg sådan harpen ret visuelt. Jeg tænkte, det er jo det her instrument med de her strenge, der går på langs. Og så fik jeg den tanke, at hvis man nu, jeg gør det ikke fysisk, men hvis man lægger harpen ned på siden, så kunne man næsten se solisten som sådan en marionetdukkefører, der hiver i nogle strenge. Og det var sådan den allerførste idé, og den tog jeg så og løb lidt med, og forestillede mig, altså virkelig fuldstændig banalt, ikke? At hver gang, at han hiver i nogle strenge, så er der en reaktion om i orkestret. Enten fra forskellige instrumenter, eller forskellige lyde, der går igen. Når han hiver i strengene, så orkestret bliver ligesom hans dukke. Ja. Og tanken er så, at i løbet af stykket skal dukke og dukkefører ligesom blive flået mere og mere fra hinanden. Så vi arbejder med sådan en hvad kan man sige, sådan en dissociativ bevægelse mellem solist og orkester frem igennem stykket. Ja. Og sådan helt konkret er der også, prøver jeg også at arbejde lidt med, i hvert fald her i starten af koncerten, at der er, altså harpen er jo et strengeinstrument, der er mange andre strengeinstrumenter, der sidder et helt strygerkorps bagved. Og der vil man også høre, at i starten så spiller de fleste strygere spiller også, altså de knipser på strengene, ligesom harpen knipser på strengene, så vi ligesom prøver at spejle solisten i orkestret i begyndelsen, både i kraft af instrumentering, men også sådan helt konkret i deres spilleteknikker, og så derfra prøve at sådan flå dem sejt fra hinanden igennem stykket. Ja. Og hvordan har du arbejdet med Zachary i det her forløb? Ikke så meget endnu, desværre. Altså, vi har mødtes nogle gange, og aftalen er, altså jeg sender ham løbende, når jeg ligesom har lagt mig fast på ting. Så sender jeg ham løbende hans stemme. Han insisterer på, at han vil spille koncerten udenad. Ja, nu må vi se. Altså, jeg stoler fuldstændig på ham, og det er ikke voldsomt svært, det musik, jeg laver jo. Men det kræver også bare, at han får sin stemme løbende. Ja. Så han har fået de ting, der er nu efterhånden, og det regner jeg med, at vi vil fortsætte med, ikke? Vil du ikke lige vise noget materiale på skærmen? Jo, det vil jeg godt. Altså det er sådan. Kan du se det nu? Ja, jeg kan godt se det nu. Eller kan I se det nu i det omfang, der er nogle andre, der ser med? Altså det er sådan, det er en slags. Altså det er ikke færdigt. Det er ikke den færdige version, det her. Det er ligesom mit arbejdspapir her, ikke? Ja. Det er simpelthen det fulde partitur, vi ser her. Ja, det er. Og det man også kan se op i titlen øverst til venstre står der 1A. Det tyder på, at der også kommer et 1B. Jeg tænker at lave koncerten i mange små, ret korte satser. Ja.
Så det vi ser her er simpelthen begyndelsen med sats 1A, og den kører så i et vist antal minutter, og så holder den op, og så kommer sats 1B, som starter på fuldstændig samme måde. Så det er ligesom, at vi hører noget musik, og så stopper det, og så starter det forfra, men går en anden vej. Og sådan kommer de fleste af satserne til at være. De kommer til at have altså sådan meget typisk for dansk musik, de kommer til at have en spejlsats, men en altså ligesom en spejlkabinetsats, altså at musikken kan starte det samme sted, men gå et andet sted hen i løbet af de her korte satser. Hvor mange satser der ender med at blive? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Altså, jeg tror overordnet bliver det en tredelt storform. Så 3 satser, men dermed underdelt i 2 hver af min tanke lige nu. Der kan ske noget i løbet af den næste måneds tid eller 2. Så der bliver 6 satser i alt, men sats 1A, 1B, 2A, 2B og så videre, ikke? Tusind tak. Nej, ja, undskyld, fortsæt. Endelig. Det er bare nu, vi har partituret, så noget jeg prøver, som jeg lidt har stjålet fra Luciano Berrios Chemin, som er lavet over, han lavede de her sekvenser, solostykker, og han lavede blandt andet en berømt sekvenser for harpe, som han siden baserede et større instrumentalværk på. Og der gjorde han noget, som jeg synes var ret interessant, som jeg simpelthen har tyvstjålet. Han reducerer violingruppen. Så i stedet for at have 30 violiner fordelt på første og anden violiner, så har han 24, men fordelt på første, anden og tredje violiner. Ja. Og det er det samme, jeg har gjort her i den her koncert. Og det er dels for at give harpen lidt mere luft. Altså der sidder ret mange strygere lige bag ved ham, hvis vi ser orkestret for os, og så sidder solisten der foran. Dels for at give solisten lidt mere luft i lydbilledet, men også for at fokusere lidt mere på de dybere strygerklange, sådan at altså når harpen kommer op i sit øverste register, så kan den godt blive en lille smule, at det godt få svært ved at trænge igennem et fuldt orkester. Så jeg prøver at fjerne de øverste stryger, altså reducere antallet af de høje stryger. Og så kan man også arbejde med, næsten solistisk, altså det kan næsten blive sådan en salonlyd, hvis man har 8 første violiner, som hver har en tone, så kan man få sådan en ret sprød, håber jeg, forestiller mig, jeg er ret sikker på, at man kan få en ret sprød salonagtig tone. Ja. Ja, undskyld, jeg vil komme bare. Jamen, vi glæder os til at høre det, når det bliver uopført i februar næste år. Og værket bliver udgivet på Edition S, og vi ser frem til at få det ud i koncertsalen. Tusind tak, Martin. Jamen, velbekomme. Hej hej. Hej. Hej.